Ballet Fitness er et grundtræningskoncept med et enkelt fast trimprogram for voksne motionister. På 60 minutter får du gennemarbejdet kroppen med både styrke, konditions- og smidighedstræning til behagelig klavermusik. I Ballet Fitness træner vi ved baren med sunde og opbyggende træningselementer og med den gode kropsholdning som omdrejningspunkt. Det er funktionel træning ud fra din krops linjer og vinkler, som giver dig mulighed for at mærke og bruge din krop på en ny måde. Ballet Fitness kan bruges både som selvstændigt træningsprogram eller som grundtræning og forberedelse af kroppen til andre aktiviteter, som f.eks. sport, idræt, dans eller dagligdags gøremål. Med en times Ballet Fitness får du gennemarbejdet alle vigtige led og muskler i kroppen efter en 350 år gammel og velprøvet træningsmetode, der nu også er tilgængelig for fitness- og idrætsudøvere, folke, par og andre amatørdansere, seniormotionister samt gigtramte. Brug en time om ugen på at træne din krops grundlæggende bevægelsesfunktioner, og du vil opleve en mærkbar forskel i din dagligdag.